5.000 kroner. Yes! Og ellers en misteltee, eller også en julekugle, eller også en stjerne. Jeg vinder 4. Så kom nu med rensdyret. Kom så. Kom så, Rudolf. Det sidste. Kom det så, sidste Rudolf. Dag. Det er en... Ej. Nissen. En julemand. En julemand. Jeg havde en julemand. Det var ikke sådan en, du skulle have. Så du får ikke noget? Jeg har fået en kuglepen. Ja, du får en kuglepen. Jeg får ikke noget. Jeg var da kun for det dumme. Åh, det er utroligt. Ja. Så. Nå, der er stadigvæk én chance tilbage. Det gør. Det er en det gør. Hvad er det? Aha. Det var en kode. Den skal vi taste ind på den her hjemmeside. Og ja. Hvad er en kode? Det er en kode, så måske vinder du på koden i stedet for. Men vi skal huske at taste den ind på hjemmesiden. Nå. Så er det denne her. Så er det denne her. Så skal vi se. Far skal bare have et juletræ, så har far vundet, så har vi vundet 1 million. Eller en tromme, så er det 1000 kroner. Eller... En julekugle. En julekugle, men ved du hvad? Jeg tror, jeg får sådan en stjerne der, så har jeg, det, så har jeg ikke vundet noget. Ja. Du gætte på, at det bliver en stjerne? Ja. Yeah. Hvor er det henne? Heroppe. Jule... Nej. Missetage. Du får en nødkassant. Kan man kysse dig? Jeg fik en missetage. Så har jeg alligevel vundet. Det havde jeg heller ikke nogen af her. Det var dejligt. Så var der heller ikke noget der. Åh, oh, det er et dårligt kryds. Nå, du kan selv være et dårligt kryds. Bum. Sådan, og så åbne gave. Så den der, så får vi en mærkelig kode. Ikke igen, det er ligesom. Er det den samme kode, vi har fået? Mm. Nej, det er det ikke. Det var kun de første bogstaver, der var det samme. Så er det dig, der skal... Det er jo den, jeg fik ind fra arbejde. Der kan vi også vinde 1 million. Eller 100 kroner, hvis vi får et lys. Eller en stjerne, der er 50 kroner. Hvor er du grøn? Der. Kom så, juletræ. Kom så. Julemand. En julemand. Ja, så har vi 3 julemænd. Hvad vinder man så? Ikke noget. Ikke noget. Jeg hader julemanden. Hader du julemanden? Ja. Ellers han, der kommer med gaver. Mm. Det gjorde han så bare ikke lige i dag. Hvorfor det er helt sådan julemanden, det end det er julekalenderen? Det ved jeg ikke. Så, var det det? Ja. Og så har du din spændende, denne her kalender. Nu er det store en. Nu må se. Åh, nej! Hvad er det? En småkage for dig. En enkelighted for mig. En puslespil. Yay! Nå. En puslespil. Hvad er det, så, mor, hun laver? Den er færdig. Nej, det er ikke endnu. Ikke endnu? Nej. Nej. Far elsker smuk her. Nej. Hvad? Sidste? Helt til den. Chokolade. Jeg troede måske, det var lidt større, når det var den 24. Der er ikke noget. Jeg kan ikke tage af den pussespil. Har du det? Åbner det, far. Så åbner du det. Du åbner det. Jeg kan ikke gøre
det. Hvad er det? Der kommer den. Til dig, mor. Ej, hvor er det vildt. Hvid chokolade. Hvid chokolade til mor. Ja, tak for det. Tak for det, chokolade. Så glædelig jul alle sammen. Merry Christmas, everyone. Mayong Pasko. Mayong Pasko. Så, vi er færdige. Kan du sige Merry Christmas, girl? Merry Christmas. Ja. Mayong Pasko, du siger Mayong Pasko. Mayong Pasko. Mayong Pasko. Nej, det gør det. Det er alt. Okay, så er vi færdige. Yay. Så er vi færdige. Ja.